Nøj, de er så hammerstærke, de makraller her. Det er da helt åndssvagt. Er det ikke fedt, det her? Det er sommerfiskeri, der vinder. Som I nok kan høre, så larmer det en lille smule i dag, og det er fordi, jeg står under den nye Lillebæltsbro, kalder man overhovedet den nye mere. Der er i hvert fald en gammel og en ny, og jeg står under den nye, fordi i dag, der skal det handle om makraller. Jeg har taget båden med, som I kan se her bag ved mig, og jeg skal egentlig bare have rigget båden op, sat den i vandet hernede, have rigget lidt fiskegrej op, og så skal vi ud og prøve at se, om der overhovedet er nogle makraller her i Lillebælt nu her. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Makrallen, det er en super sjov sommergæst, og fanger vi nogle makraller, så har jeg også et kogeblus med, og så kunne det være sjovt lige at prøve at smage på nogle af dem derude. Sådan en helt frisk makrel. Men det kræver, at vi fanger dem, så ingen tid at spilde. Lad os få båden i vandet rigget op, og så komme ud og se, om der er nogle makraller, der vil lege med. Nu er jeg kommet ud. Jeg har fået sat båden i vandet, og ligesom jeg kom ned, så kom solen altså også. Og så kom der altså også rigtig, rigtig mange inde på slæbestedet dernede. Jeg snakker med nogle af dem, og de skal også ud og fiske makraller i dag. Så der er mange om budet, men lad os håbe, der også er lige så mange fisk derude, hvis ikke flere. Nu skal jeg egentlig bare lige så stille tøf henad, hvor at jeg skal fiske makraller i dag, eller i hvert fald prøve at finde makrallerne. Og så skal vi lige så stille ligge og cruise rundt med ekkoloddet og se, om vi kan finde fiskene. Men nu har vi lige en lille sejltur, og så er vi på pladsen. Og så bliver det spændende at se, om der er nogle makraller, der vil lege med. Jeg havde faktisk valgt den første plads, vi skulle fiske på, men det blev der lynhurtigt lavet om på, og det kan jeg også se, der gør for et par andre både her i området. Og det er simpelthen fordi, jeg ved ikke, om man kan ane det, her rundt om mig. Det er ikke sikkert, at man kan se det på kameraet, men der er voldsomt mange måger, som lige før jeg kommer til, der dykkede de bare helt vildt. Og jeg kan faktisk se på loddet her, at der også kommer fisk ind under. Og det er netop det her mågeshow, man kan holde øje med her, når at makrallerne er her. Fordi at makrallerne, de presser typisk nogle småfisk op til overfladen, og dem dykker mågerne altså efter. Så finder man steder, hvor der er rigtig mange måger rundt omkring, så er det altså med at holde sig til. Og det er lige præcis det, der er her. Så nu skal jeg bare lige have lokaliseret, hvor præcis, at de her stimer, de går, og så prøver vi at kaste lidt til dem. Det lover i hvert fald, det lover godt, det her. Altså, sådan en bare sådan en kasteblink pirk på nogle, hvad er det, 20 gram fra sølv. Blik sidder den, mener jeg. Simpelthen fordi, at jeg synes, det er så fedt, det her med at kunne fange fiskene en af gangen. Drømmen, den er i hvert fald taget til nu, og jeg kan se, at de andre både rundt omkring, de også fanger fisk. Så det er fantastisk, det her. Det er mega fedt. Nu skal vi bare lige have fundet fisken igen, og så så se, om de vil lege med. Det er fedt, det her. Ui, der var den sgu. Ned under båden, var jeg lige ved at sige. Nøj, de er så hammerstærke, de makraller her. Det er da helt åndssvagt. Og det er det, jeg synes, der er så fedt ved at fange dem enkeltvis her. Det er simpelthen, at man nyder fisken på en helt anden måde, end hvis man bare står og rykker 10 stykker på et makralforfang. Så kan man virkelig få noget ud af fighten og fiskene. Op til. Se nu her. En mega fin makrel. Er det ikke fedt, det her? Det er sommerfiskeri, der vinder. Det er sjovt, det her, fordi nu ved jeg ligesom, at makrellerne er i området. Også selvom jeg ikke lige umiddelbart kan se dem på loddet der. Men så det der med sådan at kunne begynde at blindfiske lidt på makrellerne. Altså simpelthen bare få kastet ud, og så altså lad den synke ned af. Og så stå og fange de her makraller på blindfiskeri, bare fordi man ved, at de er i området. Det er jo kanon sjovt. Den her er lidt mindre, tror jeg. Ikke en verdens største makrel. Prøver vi lige at få den op af og kigge på den en gang. Det kan godt være, den... nu bliver den godt nok lidt tungere. Det kan godt være, den bare lige fortrød på halvvejen og tænkte, derop, der skal jeg godt nok ikke op. Det ser ikke rart ud. Okay. Måske slet ikke så lille, som jeg bare lige troede til at starte med. Okay, så hjerner den der bare lige fuldstændig af der til sidst. Det er fedt det her. Ja, endnu en mega, mega fin makrel. Og slet ikke så lille endda. Det er konge. Ja, se nu her. En mega, mega, mega fin makrel igen. Jeg er begyndt at tøffe en lille smule ind mod land herinde, simpelthen for at komme en lille smule i læ, fordi at, som I nok kan høre, så er det blæst rimelig meget op, og der kom altså lidt
lidt store bølger derude midt på bæltet. Og i sådan en bitte båd her, der er det lige sjovt nok. Det er svært at få nok med de makraller, fordi det er bare hammer sjovt. Så jeg kunne altså godt lige tænke mig at fange bare lige lidt flere. Vi sejler lige herind under land. Prøver at se, om vi kan finde nogle makraller, der er en lille smule mere kystnært. Her, hvor der også er en lille smule mere læ for både vind og for bølger. Nu er jeg ved at tage desperate metoder i brug. Nej, jeg har bare sat et makralforfang. Hvad fanden? Den har mistet en af sine kroge. Et makralforfang på i hvert fald med 3 kroge på. Og så har jeg stadig mine kastepirk nede i enden. Jeg skifter over til en Savage Gear Seeker. Sådan en ISP Seeker. De kommer altså bare nedad. Jeg mener, den er 23 gram, den her. Ikke helt nok. Det er faktisk det tungeste, jeg har med ud. Og jeg står sådan lige og skuer lidt over til loddet her. For jeg kan faktisk se, at der kommer steamer ind under mig. Problemet er egentlig, at når jeg ser dem på loddet og dumper ned, så mit rig, det ender derhenne. Fordi der er så meget strøm, før det overhovedet når at komme ned til bunden. Hvad fanden? Var det fisk, det der? Jeg tror sgu, det er fisk. Eller hvad? Jo. Eller hvad? Okay, det er mærkeligt, det der, den kæmper ikke sådan. Kunne det være noget andet end en makrel? Nu tænker jeg bare lige, hvad der ellers er hernede. Det kunne være en lille torsk, måske. Ah, okay. Nu begynder den at kæmpe. Okay, nu begynder den faktisk at kæmpe ret meget. Nøj, er det en... Det er en fin makrel. Ej, og så den taget den anden øverste ophænger. Nøj, de går amok, de makrellers der. Nøj. Nøj. Prøv lige så her. Altså. Nøj. Okay, ej, den skider over det hele. Åh, men fin makrel. Den har en smule tynd skide. Nøj, noget lort. Det jeg skulle til at sige, inden makrallen den oversked hele min båd, det er, at det synes jeg har fundet dem igen. Og makrallerne de kvitterer med en masse lort. Så jeg vasker lige fingre, og så fisker vi videre. Der er masse måger her. Lad os lige prøve at se en gang, om de begynder at dykke igen. Der burde i hvert fald være fisk her i området, så der er også et eller andet dernede. Men der er i hvert fald mange måger. Det er spændende, det er spændende. Jo, der er fisk. Oj, der er mange fisk. Jeg sætter lige kameraet. Ja, der var makrel altså. Kom så. Så prøver vi lige det der med at holde den en lille smule dernede. Oj, for filen. For lige prøve at se, om der skulle hoppe en mere på. Men det er også sådan lidt, man vil heller ikke holde den for lang tid, fordi at makrellen skal heller ikke have løs line. Men jeg kan godt lige få lov til at dykke ned og hente en af sine venner. Okay, det får den så ikke lov til, den er lige her. Men det er faktisk en rigtig, rigtig, rigtig pæn makrel, det her. En basse! En makrille! Prøv at se den der. Nu prøver vi lige at gøre sådan, at... Prøv at se dem der. Og så kan jeg altså rigtig godt lide at lige aflive fiskerne. Ja. Så kan han endnu bare en enkelt makrel. Jeg synes ikke helt, at det har virket endnu, det der med sådan at lade den blive dernede, og så få fuld hus, eller få flere makreller på. Altså, jeg synes, den her den virker en lille smule tungere end alle de andre. Shit, man. Okay, der må simpelthen være mere end en på her. Den er fandme tung. Nøj. Og der er på det her lette kystgrej, ikke? Okay, slap af, mand. Hvis det her bare er én makrel, ikke? Så er det fandme en makrel på Epo. Hvad kommer der der? Det er bare en. Nej, der er sgu to på. To pæne makreller. Ja. Fedt. Fedt. Se om vi kan lave sådan et pænt... Jeg kan sgu ikke løfte dem begge to op på den kyststang her, det er synd. Ja. Sådan, mand. To stykker makraller. Jeg skulle virkelig have haft et håndklæde med, eller et eller andet, jeg lige kunne tørre grabberne med. Okay, to makraller den her gang, og hold op, de kæmpede bare helt vildt. De kommer sådan lidt trækkende i steamer, og det der var en lidt større steam, tænker jeg også, det er ved at være det. Vi skal heller ikke have alt for mange, vi skal også renses. Og husk kun at fange det, man selv kan spise. Fiskeriet derude, det døde en lille smule ud. Jeg fangede ikke rigtig mere i takt med, at det begyndte at blæse op.
Og i takt med, at det begyndte at blæse op, så forsvandt alle mågerne også, og så kunne jeg ikke rigtig finde makrallerne. Så nu tænker jeg simpelthen, at det er blevet en spisetid. Jeg har trukket ind på land herinde på stranden i læ af nogle rigtig dejlige høje klinter. Super flot sted. Har taget et par af de her super lækre makraller med ind på land, som jeg tænker, at vi skal lave en rigtig god frokost af. Jeg har taget mit Primus Gasplus med. Gasplus, jeg er sindssygt glad for at bruge. Altså, det ligger faktisk bare fast på båden, fordi så kan jeg altid bruge det. Så det får vi egentlig bare gjort klar lige så stille her. Og så skal vi lige have fileteret makrallerne her. Og makrallen, det er en super, super nem fisk at rense. Det er vitterlig bare at skære op i buen. Og så egentlig bare skære halvt ned lige her ved brystfinderne. Og så kan du egentlig trække hoved og indvold og hele muligheden ud. Og det går til krabberne, det der. Nu har vi taget hovedet af, så ved det behøves man faktisk ikke. Man kan bare smutte kniven ind under lige bag gælderne. Men så lægger jeg egentlig bare et snit hele vejen ned langs ryggraden. Og makrallen, den har så små ben, så det er ingen problem at lave sådan nogle rigtig, rigtig fine små filéer her. Kniven, den glider altså bare lige igennem. Så jeg skærer på hver side ned langs med ryggraden. Sådan der. Så det er altså vigtigt lige at få fjernet herind, hvis der sidder en lille smule af det her skitteras, og hvis der sidder en lille smule af ribbenene her i, så skærer man bare lige det løsligt vægt her. Og så har vi faktisk to rigtig, rigtig flotte makrelfiléer her. Og nu er de næsten benfri. Der sidder en række med ben herinde, og de sidder altså sådan cirka ned til 2/3 ned på fisken. Og dem kan man enten plukke ud med en pincet, eller så kan man lige skære det fri. Nu har vi ikke nogen pincet med, og man kommer ikke udenom, at hvis man skærer det fri, så mister man en lille smule af fisken. Men hvis man lægger et snit rigtig tæt på, ikke helt ned igennem skindet, men sådan lige over skindet, simpelthen bare lige for at få skåret de her ben væk, så vil der gå noget til spil af fisken selvfølgelig, men til gengæld så får du altså også en filet, hvor der slet ikke er nogen ben i. Så det er måden, vi gør det på i dag. Vi egentlig bare tændt op i den her bad boy. Og så kommer panden over her. Og så skal vi bare have et godt skvæt olie her. Man kan selvfølgelig også stege det i smør. Det er sådan lidt hip som hap, synes jeg. Altså, hver sin lyster. Men i dagens anledning, der får den i hvert fald en god squeeze olie. Så lige tag, hvis man når det, lige at holde dem nede en gang. Fordi ved det, vi har lavet det lille snit her i, så vil de altså lige prøve at rejse sig en lille smule. Så lige hold dem en lille smule nede med paletkniven her. Så de kommer på panden her, og så får de lov til at ligge og blive rigtig dejligt stegt igennem nede i det olie her. Så er der jo faktisk bare tilbage at sætte tænderne i den her fantastiske lille anretning herude ved kysten. Helt fantastisk at være ude tidlig morgen, få båden i vandet ud, finde makraller, se mågesjov, få fanget de her makraller og så slutte af herinde på stranden, hvor man kan få lov at tilberede en helt frisk makrel direkte ude fra havet og så nyde det på et stykke rugbrød. Helt fantastisk. Tak for i dag og velbekomme.